Hør her, venner. Vi arbejder hele tiden på løsninger, hvor vi kan sikre jer kunder, I får de allerbedste fordele. Og derfor så har vi sikret os, at vi kan holde et rigtig bredt og lækkert sortiment med den bedste service og allerbedste know-how. Derfor har vi teamet op med Sport24, vores allerbedste venner. Og det vil sige, at H-Shop rigtig snart flytter ind på sport24.dk. Vi kommer til at overtage håndboldkategorien, så den kommer til at hedde Håndbold by H-Shop. Og det sikrer jer en masse fede fordele. Vi gemmer jeres bonger, der er fri fragt og returnering, der er medlemspriser, der er en masse andre fede fordele. Og så tager vi alt det bedste med fra H-Shop. Det er know-howen, det er en masse fede reviews på produkter, det er masse merch. Vi kommer til at udvide vores sortiment med H-Shop merch, og så kommer vi til at få en masse fede nye limited og specialmodeller på lager. Sport24, håndbold by H-Shop, meget mere af alt det gode.